Jeg filmer det bare. Okay. Det vil så gøre. Hvad er det, vi har her? Det er svovlsyre. Hvad er det specielt ved svovlsyre? Ja, det kan Ved du det? Jeg ved, det er ætser. Det er ætser, ja, hvis det er sådan... Hvis det er mere, det her, det er 4 molar. Det er ikke så stærkt, som hvis det var koncentreret svovlsyre. Nej. Så man fortyndet det mange millioner gange, siger så mange gange, ikke? Mange tusind gange er det fortyndet det her. Så nu hælder jeg noget af det i. Og så skulle der gerne ske noget. Hvad skete der nu? Nu begynder det drastisk at på en måde at koge, eller? Jamen, det koger ikke. Nej, det koger ikke. Fordi der er ingen varme. Det er ingen varme. Men der er noget, der... man kan godt se, der er noget, der bobler i hvert fald. Der er noget, der bliver udskilt nu, ikke? Ja, man kan godt se, der er noget, der bliver udskilt. Det må man faktisk godt bruge. Ja. Altså, det gør faktisk ikke noget, at man bruger det som... Nu er vi på... Så kan vi stå og kigge på det her længe, ikke? Skru lige lidt mere op. Er der en af de der små reagensglas, hvor det går hurtigere end det andet? Nej. Hvis du kigger på... Jeg kan godt se, det er ved at være væk dernede. Ja. Det der. Ja. Det kan jeg godt se. Det er rigtigt. Hvad består vand af, ved du det? Det er hydrogen og oxygen. Ja, og hvordan er forholdet mellem hydrogen og oxygen i vand? Er det 1 til 1? Hedder det bare HO? Den her? Nej, det er 2 hydrogenmolekyler og 1 oxygenmolekyl. Ja. Eller atom. Så der er faktisk dobbelt så mange hydrogenatomer, som der er oxygenatomer. I et vandmolekyl, ikke? Ja. Så hvis nu jeg siger, at når vi sender strøm igennem det her elektrolysekar, som er her. Prøv at tegne det for dig. Prøv at se. Så har vi vores vand hernede, ikke? Så når man sætter strøm igennem, så bliver det splittet af det her molekyl her. Så man får det, der hedder H+ ioner og O2- ioner nede i vandet. Den kommer der en masse af rundt omkring. De er overalt. Dem er der flere tusind af. Flere millioner af. Og de er ikke bundet til noget. Det er bare, de er bare fordi man sætter strøm igennem, så er de ikke bundet til noget. Så er de splittet ad. Så det her molekyl her, vandmolekyl, det er splittet ad. Ja. Så det er delt op i atomer. Det der så sker, når man sætter strøm igennem, vi har så en minuselektrode her. Og vi har en pluselektrode, ikke? Hvad tror du, de søger, hvis den hedder O2-? Hvis den har en negativ ladning, hvad vil den så gerne have, for at den kommer til at være 0? En plus. Ja, så den søger herover. Alle de her O2- molekyler, eller atomer, de søger herover. Og hvis en O går sammen med en anden O, hvad får man så? Så får man 2. Så får man det, der hedder O2. Og hvad er O2? Kan du huske det? Det var oxygen. Det er oxygen, så vi får faktisk ilt herover i den ene. Ja. Så går H'erne også sammen. Et H+ går sammen med et H+. Hvad bliver det så til? H++, tænker jeg. Nej, så hedder den bare, okay, hvis nu vi fjerner plussen, så gør vi det lidt mere simpelt. 2 H'er går sammen. Jamen, det er H2. Det er H2, kan du huske, hvad den hedder på dansk? Det er brint, ikke? Brint. Ja. Og hvad kalder vi også den med sådan en kemisk ord? Så kalder vi den hydrogen. Ja, hydrogen. Og hydrogen, det er også en gas. Hydrogen, den kalder vi knaldgas. Og oxygen, det siger sig selv, det er jo ilt. Bum. Den optager vi jo. Ja. Altså, ilt skal jo være der selv for, at vi kan leve, ikke? Yes. Og nu kan jeg se. Og der er jo dobbelt så mange hydrogen
som der er oxygen i et vandmolekyl, ergo bliver hydrogenen, som søger over til minuselektroden, den bliver først fyldt med hydrogengas. Nu vil vi påvise, at det her det er hydrogengas. Og jeg sagde, at det hedder knaldgas. Så kan jeg gøre noget smart, nemlig. Ja. Og hvad gør gas altid? Det siver opad, ikke også? Ja. Kunne du høre det? Det sagde sådan en lille puff. Yes, jeg kan godt høre det. Kunne du høre det igen? Yes. Nu har jeg simpelthen brændt alt hydrogengassen op. Det går stærkt. Det går stærkt. Meget stærkt. Nu prøver vi lige at slukke for den lige om det her. Det er jo hydrogen, den kalder vi knaldgas. Den kan vi sætte ild til. Så eksploderer den. Eller sådan siger sådan en parv. Så prøv lige at tage en trap lidt, og så kan du prøve at se den lidt. Hvad skal der til for en ild, det kan være til stede? Hvad skal det så være for en brand, den kan opstå? Ved du det? Ja. Nej, det er jeg ikke sikker på. Kan man lave en ild, kan man starte en ildbrand i et lufttæt rum, hvor der ikke er noget ilt? Nej, det kan man ikke, fordi det binder sig til det. Ja, der skal være ilt, Ja, der skal være... for at man kan starte en brand. Så nu prøver jeg at lave en glødende træpind her. Prøv at se, den er glødende, ikke? Så det siger sig selv, at hvis jeg stikker den her ned i nu her, så skulle den gerne blusse op. Kan du se det? Ja, jeg kan godt se det. Og det er fordi ilten er derinde. Så den blusser op Ja. og bliver faktisk til en flamme. Så det er det, der sker. Grunden til at sætte svovlsyren til, det har jeg jo ikke forklaret. Nej, det er du ikke forklaret. Og det kunne man godt undre sig lidt over. Men det er simpelthen sat til, fordi det er en katalysator. Stavet sådan her. Og en katalysator, den tilsætter man ting, hvis man gerne vil starte en proces, eller hvis man gerne vil have, at processen går hurtigere. Mm. Hvis du går tilbage og kigger på din video, så kan du også se i starten, der boblede det meget langsomt. Ja. Så hældte jeg en god skvis af det der svovlsyre, 4 molar i. Så gik det lige pludselig stærkt, ikke? Jo. Mm. Den er bare med til at fremme processen. Den indgår ikke i det her. Den går ikke ind og ødelægger noget. Og den indgår ikke i nogen reaktionsligninger. Nej. Den er bare med til at starte det hele og gøre det lidt hurtigere. Ja. Så det til simpelthen det den gør, det er den, altså strømmen, den ligesom, den bliver styrket. Nej, det er ikke. Eller Ja, man kan vel godt sige, at strømmen den bliver styrket, men den er bare med til at sådan at lede processen. Ja, en leder, ja. Jeg ved ikke, kender du det, der hedder fotosyntesen? Ja. Jeg ved, det bliver meget varmt i vores havestue. Ja, men det har ikke så meget med fotosyntesen at gøre. Fotosyntesen, det betyder faktisk, det er noget, som sker inde i plantecellerne. Ja. Inde i grønkornene. Der bliver skabt ild inden. Og for at fotosyntesen den kan foregå, så skal planten have noget vand. Og så skal den optage noget CO2. Ved du, hvad CO2 er? Ja, det er forurening. Ja, det er måske så meget sagt. Ja, okay. Jamen, det er kuldioxid. Ja, det er kuldioxid. Eller carbondioxid. Ja. Og så laver den det her om til noget, der hedder C6H12O6 plus ilt. Altså. Men det kan kun ske om dagen, det her. Og ved du, hvorfor det kun kan ske om dagen? Det er noget med lyset, ikke? Ja. Fordi... Og i det her tilfælde, der er sollyset. Det er en katalysator. Bum. Den går ind og sørger for, at det her kan ske. Den er med til at fremme processen. Mm. Hvis der ikke er noget sollys, så vender den reaktionspil den direkte den anden vej. Så bruger den sit sukkerstof, altså sin energi, og den bruger ilt, og så laver den CO2, og den laver vand. Okay? Ja, forstående. Det er simpelthen det, der sker. Det er det, der sker. Ja. Godt. Ja, det slukker.